stor stolthed og glæde, at vi i dag kan åbne dørene for vores allesammens fitnessforening. Så det er ude i byen, og så er der bare været en kopier. Og det har været lige fra håndværker til grafikere til alt, hvad vi overhovedet har kunnet finde på at mange. Så det har været rigtig, rigtig lækkert. Vi har, men nu kan vi sådan set ikke rigtig vente mere, vi vil alle sammen gerne have det åbnet. Og derfor er det med stor, stor glæde, at vi kan byde velkommen til vores borgmester. Tusind tak. Jeg er rigtig glad for, at jeg måtte køre en meget, meget korte tur. Jeg kommer rent faktisk ikke fra Atlingen lige øjeblikket, så det var en lang tur ind igennem byen. Og sådan har der været små og store udfordringer hele tiden. Men hvad? Det er jo en del af livet. Da I så sendte nyheden ud om, at fitnesscenter skulle åbne i den her weekend, så har jeg også hørt nogle enkelte borgere, som jeg kender fra i går. De troede ikke helt rigtigt på det. Så kan jeg bare sige, at jeg er her, og det er nu. Og jeg har fået lov til at få to søde piger til at hjælpe mig. Som jeg husker navnene, så er det Sofia og Amalie.